ham igen. Så fik jeg bygget min farm. Jeg gerne vil vise jer i den her video, og det bliver kort, fordi så skal jeg begynde at lave en video, jeg viser hvordan man installerer. Så man går ind i Y, så kan man vælge her Bold, and Kablam. Dreng, kig på det her. Og det er så random, når du går ind i din by. Her skal du vælge. Pisse. Det er den her, jeg skulle have haft. Tjek det her ud. Men i hvert fald, så er det dem. Jeg kan lige vise jer den sidste af dem. Så skal jeg bare lige ud nok nogle monster. Little tiger. Little tiger, baby. You were talking me.
også noget med NPC'er. Der er kommet en hel masse NPC'er. Der er spøgelser. Der er trolde nede i grotter. Der er kæmpe store bjørne inde i sådan nogle specielle grotter, hvor der er dødningehoved for. Sådan noget, så man skal passe på sådan lidt på. Ja, det kan være, at vi er så heldige, at der er noget hernede. Der nemlig også kommer hajer og krokodiller, og de lever vandmand. Sejlig vandmand. Dræb vandmand. Og så kommer der slimeballs ud af dem. Det er faktisk virkelig meget vand. Så jeg vil gå ned under. Som I kan se. Jeg blev forgiftet af en jellyfish. Det er deres angreb. Nå, for helvede da. Det var ikke jellyfishen, der gjorde det. Det var vandet. Au. Kom her. Nå, nej, det var det sgu ikke. Pumpkins! Her. Ser I det, drenge? Piger? I don't know. Maybe I'm getting cheats by this. Vi kigger derovre, så kan I se en haj. En hvid haj. Det er den rigtig fucking cool. Og dem er der, de er der, plejer normalt kun at være der i de store hav. Og se, der er en rotte. Skal vi skyde bare på en rotte? Se, jeg har rotten i hånden. Nu vil jeg give den til hajen. Hey, hej. Kom her. Jeg har noget til dig. Værsgo. Nu kan se, der er mange af dem. You motherfucker. You can't do shit, bro. Og den tabte den her hejtand. Og det er lækkert. Kom her. Der er også kommet aber i junglen. For sådan noget piratfisk. Som vi ser her. Bare fisk. Og så står der, man kan se, hvor mange der er, hvis man kigger sådan. Der er også en kæmpe mega fucker hvid haj. I spillet, den er ude i midten af ingenting på vandet. Ja, som I kan se, der er også rocker. Jeg ved ikke, hvorfor der er rotter. Der er rocker, og der er delfiner, som der er der. Delfiner. Og så er der en rocker. De ser en masse ud og sådan noget. Get over here. Og hvad er det, vi har her? Det er så fedt, det her. Men jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men det er slanger. Slanger. Oh, you really want something? Ow! Are you mad, bro?
mange æg. Og hvad fik jeg ud af det? Det er typisk nogle af steder, der er krokodiller. Hvis man nu er så... Skildpadder! No. Se, man kan ikke skade med dine der skjold. Man skal gøre sådan. Så vi ser, man kan vende dem op. Ding, ding, ding. Så ruller der en chest ud. Nu er det så lige. Jeg ved øve. Og jeg ved virkelig ikke, hvorfor de taber kister, men det gør de så. Ja, yes! Der var, hvad vi ledte efter. Krokodillen. Halløjse. Nej. Gå væk. What the fuck? Ja, forresten, de spiller. What the fuck? Excalibur. Kom her. Så vi kan se her. Så vi kan se. Yep. Det var krokodillen. Meget farlig. Han spiste mit iron sværd. Fuck him. Okay, yeah. You wanna eat my fucking sword? Okay then. Ja, så gør det igen. Der er en af de sjældne dyr, der er faktisk heldig, vi ser dem. Nå. Der er mega shine. Hej, se den på. Hej, nej. Men du vil gerne ud på vand, ja? Jo. Hvor blev den der rev af? Slange.
Nå. Det må være for den her gangs episode. Så, see you next time. Peace out.